Opgave. Beregn overfladen af en kejlestup. For man kan beregne overfladen af en kejlestup, skal man bruge arealet af bund og låget og den krumme overflade. Og for man kan beregne arealet af låg og bund, så skal man bruge ligningen for arealet af en cirkel. Og ligningen for arealet af en cirkel, det er A er lig med pi gange r i anden. En kejlestup har en lille cirkel og en stor cirkel. Og hvis radius af en lille cirkel er 2 meter, kan vi sætte ind i ligningen og sige pi gange 2 i anden. Og så er det lige med 12,6 kvadratmeter. Og hvis den store cirkels radius er 8, kan man sætte den i ligningen og sige pi gange 8 i anden. Og det giver så 201 kvadratmeter. Og for at vi kan finde den krumme overflade, kan vi finde sidelængden S. Det kan vi gøre ved at bruge Pythagoras læresætning, fordi der er en retvinklet trekant her. For at finde af, så skal vi sige store R minus lille r. Som 8 minus 2 det er lige med 6. Og B det er lige med højden, så den er 8. På den måde kan vi så finde C ved at sige kvadratroden af 8 i anden plus 6 i anden. Og det er så lige med 10. Så derfor er sidelængden S 10 meter. Og når vi har fundet sidelængden S, kan vi beregne den krumme overflade. Og den krumme overflade, det er overfladen uden låg og bund. Og ligningen for at beregne den krumme overflade, det er pi gange parentes start store R plus lille r til slut gange S. For eksempel, så er det her pi gange parentes start 8 plus 2 parentes slut gange 10. Og så den krumme overflade 314,2 kvadratmeter. Og nu kan vi så finde hele overfladen ved at bruge resultatet fra første opgave og sige for den lille cirkel 12,6 og så plus det med den store cirkel, som er 201, og så plus med den krumme overflade, som er 314,2. Og det er så lige med 527,8 kvadratmeter, og det er så hele overfladen af kejlestuppen.